Biver, han siger, han har fanget en måler. Det er en halekrog, 2 kilos. Ja, det er det i hvert fald ikke. Prøv lige at se den overarm der, mand. Hold kæft, hvor er der pumpe, mand. Jeg har også gjort det der langt. Hold da kæft, en lange. En lange, lange. Vi følger spændt kampen her på Bladballe Stadion med biver og lystfiskere, der er i gang med at trække en lille ål op fra bunden. Jeg er simpelthen nødt til at filme den arm, da. Ja, fandme stuer. Åh, den sidder lidt grovt, den gør. Jeg vidste, jeg sagde, det var en måler. Ej, hvad var det? 9, 9,8. 8,5. Det er fandme lige før det er oppe på tangeren PR, den der. Congrats, buddy. Hvor helvede, så sidder du bare sådan en lille krog. Ja, prøv lige at se den. Prøv lige at lige. Og pirken er væk. Og pirken er væk. For oh, nej, så hvad er det så? Over 12 kilo eller hvad? Der er over 15. Over 15? Nej, vi jo. Hvad siger manden? 16,5. Nej! 16, 16. 16, det går på 15. Det var godt, hvilken konkurrence havde. Kæft, det er et lokum, mand. Hvad så slappe? Bare fordi du har fået en 1 kilo tors på, så står du og brokker dig. Der kommer han. Biver, kan ikke starte til at tage gaf? Ah, den er fin, Jesper. Altså, hold den stram, hold den stram, Jesper. Hold frem. Det var så med der lidt over en kilo, den der.